Nu kommer det til at gå lidt mere hurtigt, så der skal folk lige komme lidt tættere på scenen, så vi kan få en fed stemning alle sammen. Sådan der, mand! Ja, kom tættere. Ej, nej. Vi er born to love Mary, og vi er her for at gøre jeres aften lige lidt bedre. You can tell the end from the beginning.
os, yeah! Altså, ligesom tak, Born to Love Mary! Lad os lige give en stor hånd til Banefører, Nick & Phil! Fuck, de kører med, man! Det var pisse fedt. Det er jo en speciel dag i dag jo, fordi at... vi har jo et æresmedlem, der har fødselsdag i dag. Så John Pandman, kom herop! Kom lige herop! 25 år, Bjørn! Han tænker en dag, jeg tror, det gør han ikke. John Pandman! Og den her sang, den er til dig. Jump!
the secret to my ears. What is true? Går det lidt for hurtigt fra jer? På støjserne kommer jeg i skyggerne. Kom der længere frem, mand! Det går hurtigere! Hurtigere! Thank you.
det kan jo symbolisere meget. Ja, det er måske ved at være ved dig selv. Stem den lige. Har I alle sammen noget at skåle med? Ja, det har du ikke. Øl derovre. Kom nu, mand. Hvad sker der? Vi er til koncert. Okay. Er det sodavandsfest, det her, eller hvad? Ja, åbenbart. Ja, du står med vand. Skål! Sådan der. Det er højt. Skål! Den 13. april på BH Caféen, så I er velkommen til at komme. Ha' en fed aften!